Piger, uanset hvad der sker i dag, hvordan det end går, så føler jeg allerede, at jeg har vundet, fordi jeg er på hold med jer. Tak, fordi I mindede mig om, at det er det handler om. Men vi vil da stadig forsøge at vinde, ikke? Er det det, du får? Nej, vent. Det ville faktisk være rart at vide. Hey, selvfølgelig! Vi går efter sejren! Ja! Hej, piger. Held og lykke. Tak. Gymnaster, indtag jeres pladser. Konkurrencen begynder om et øjeblik. Kom så, piger! Ja! Kom så, Barbie! I er de bedste! Tak for det, piger. Hej, tante Zoe. Husk nu, hvad I har lært, og gør mig stolt. Se det, og gør det så. Velkommen tilbage, agenter. Gør jer klar til jeres næste mission. Så er det nu, piger.